Når vores gæster kommer, som I ser her, så i stedet for at de bare skal finde en plads sådan uvilkårligt, så har vi nogen, der viser, hvor skal I parkere henne, så vi får pakket vores parkeringspladser rigtigt, og folk får en vejledning i. Det er nemt at komme her. Man skal ikke føle, at man skal sådan gætte sig til det, for det skal man ikke. Man skal reelt faktisk bare sørge for at være her, og så skal man finde den plads, der bliver tildelt. Det betyder faktisk meget, hvis du har 500 mennesker, der kommer på en dag, hvor de sådan bliver guidet hen. Hvor hører du til? Hvem skal du være sammen med? Og hvor skal du være i mødelokalet hen? Så henviser vi på den måde og hjælper med at hele tiden sørge for, at vi har det bedste og de nemmeste betingelser. Der er jo rigtig mange parkeringsmuligheder her ved os, fordi vores grund er jo meget stor. Den er jo 15.000 kvadratmeter, og vi ligger som sagt lige i centrum af Middelfart, lige op og ned ad banegården. Og der er faktisk en lille ting, jeg prøver at vise jer her også. Jeg prøver at tænke lidt, hvordan kan man gøre det nemmest, når folk kommer med tog. Vi har rigtig mange af vores gæster, der kommer med tog. Og rent faktisk så er det sådan, hvis man går op her, af de her 15 trappetrin, så står man faktisk op på perron D. Og det kan næsten ikke gøres nemmere, når man står i toget i Middelfart. Ude på perronen, 15 trin ned, så er det også. Jeg synes, jeg vil prøve at vise en detalje mere, som gør, at rigtig mange af vores kunder føler, at de kan tage en meget dyr bil med hernede, uden at føle, at man sådan ikke kan stille den. Har vi gjort herude, der har vi lavet en indendørs parkering, som er aflåst. Som I kan se i dag, der har vi jo møder og konference, hvor Rigspolitiet de deltager. Og så kan de så sætte deres motorcykler hernede. Porten er fuldautomatisk. Den åbner og lukker selv efter de forhold, der nu er. Og folk kommer indfra, så lukker den efter 20 sekunder. Så lukker den ned igen. Men igen, 35 aflåste parkeringspladser. Det betyder faktisk rigtig meget for nogen. Ingen steder på Parkhotel skal du betale for at holde og betale for det. Det skal man ikke. Det er oftest ude i provinsen, der er det ikke det helt store problem. I store byerne er det lidt noget andet, ikke også? Men det er altså noget problem for os, ja.